Det, der er lidt spændende ved dem, det er, at vi tror, at de her, altså når de er så store, og murene er så kraftige, og så har de sådan ligesom et ildsted ude foran, eller et eller andet, og et vindfang. Ja. Det er nok den ældste type. Mhm. Så vi håber lidt, at det er det tidlige inuit, ikke det tidligste, der rykker ind her. Det vi sådan specielt leder efter, når vi skal vide, hvad er det folk levede af. Hvad spiste de, og hvad brændte de af, og hvad gik de med af tøj og så videre. Jamen det er organiske materialer, det er skind, og det er træ, og det er knogler, som jo i virkeligheden er det vidensbibliotek, der fortæller mest om livet. Og det vi har fundet ud af, det er også det, der er mest sensitivt, når det gælder klimaforandringer. Det er det, der forsvinder først. Апеккутеққассуи таамату ассааруйорлуну имааттартарнаса тааман қана исоқарсинамassa соотан такисиннаиартиваалерли миситеққарсима соотан ассасуутиули имаати пингортита қана наёрлуунуаннеринэрмигу имаамераанитсинни соорлу ааси тамаас асилиартарнер нуаннерсумми сигиффигисартак тамакку соорлу аам писоқатаасимассаппу имма сунгиуссиаруussорни таамат сиссани има калаалли иллукуи имаан қана пионееруккиартортут имма нериугаани наккаасут итамакку такуссаасоруйуссуусарпут тааккуа тассами эққарсаатерсаутигисарпара имма эриагисассани ассиингитсуни пеқарсимассаққисут. Det man kan se her, det er i virkeligheden bevaringsforhold, der er ved at forsvinde, formentlig på grund af klimaforandringer. Hvis man kigger på den første knogle der, så har den det faktisk rimelig godt. Overfladen er hård, den har stadigvæk form, ikke? Og man kan løfte den ud af jorden, uden den går i 1000 stykker. Det vil sige, at man også kan bestemme, hvad har det været for et dyr. Hvis man er heldig, hvad alder har det været, da det døde og så videre. Så det kan fortælle os en masse ting. Der kan også være DNA bevaret. Så det her, vores viden ligger. Når vi så kommer ned i laget nedunder, så finder vi det, vi til daglig kalder smørknogle, fordi det er simpelthen helt opløst. Der er slet ikke nogen struktur i det mere, og det betyder, at man faktisk nærmest bare kan smøre det ud mellem hængerne som smulder. Men det har altså været knogle på tidspunkt. Og det er skrækscenariet, det er, at vi inden for nogle årtier kun vil finde sådan noget hele vejen igennem vores jordlag og i vores forskellige mødinger og affaldslag omkring kulturminderne. Så det er de sørgelige rester, som vi ikke får meget viden ud af. Hvordan kan vi få noget viden ud af de her steder, mens det stadigvæk er? For vi ved, at tiden er kort. Og den grænse for, hvor vi har bevaring, den rykker støt og roligt nordpå i takt med klimaforandringerne. Så nogle af vores tidligere undersøgelser har antydet, at Nuukfjordsområdet, som vi har undersøgt over et par år, jamen de er der, hvor Sydgrønland var for 50-60 år siden. Så nu står vi lige på den der grænse af, jamen det er nu, vi skal gøre det, hvis vi skal finde det, ellers så er det væk.
Sat.